Hej drenge, glædelig 1. december. Glædelig 1. december. Ja, så er vi tilbage, og vi har glædet os. Ja, flot tøj i dag. Nu er Ja. dagens anledning. Ja, vi er julet. Det første år, vi er julet. Ja, vi har virkelig prøvet at gøre det bedre i år. Så nu må vi se. Ja, det er spændende. Ja, i år der kører vi heller ikke øl. Vi følger lidt med. Vi gider ikke øl heller. Så vi kører hver anden dag, der får vi en cocktail, og hver anden dag får vi et shot. Så vi har prøvet at være kreative med cocktails og shots. Så det må I følge med. Og så sidder vi og laver det foran jer. Og så, så er der selvfølgelig snaps på advent. Og så kører vi en slags aktivitet om dagen. Sjov lege eller hyggelige ting. Vi tager det lidt som det kommer. Yes. Men ja. Og i dag, der starter vi hyggeligt ud. Vi laver en lille Lumumba, og vi laver den Mia Special. Så vi kører, i stedet for med rom eller whisky eller cognac, så kører vi med Amaretto i. Amaretto. Okay. Så det laver vi nu. Og det synes jeg er lækkert, fordi at det fik jeg engang i... hvor fanden var det henne? Et eller andet sted på ski i hvert fald. Ja, det er også en meget god måde lige at starte december ud på her. Chups! Og det er ret lækkert, jeg elsker Amaretto. Ja, det er ret lækkert. Det er sådan noget mandel-lagt noget, hvis I kender det. Ja, det er lidt underligt, jeg kan lide det, fordi det smager ofte sådan noget marcipan, så. Ja. Men jeg hader marcipan. Nå. Ja. Hvorfor siger du marcipan? Det ved jeg ikke. Øj, det lugter bare marcipan. Er det marcipan, jeg skal sige? Ja, det hedder marcipan. Ja, okay. Marcipan. Marcipan? Ja, det er da lige meget. Er vi ikke enige? Det har jeg aldrig blevet korrektet på før. Corrected? Prøv at høre hende der American. Nej, jeg vil sige corrected, men så ved jeg værd. Så blev det sådan dansk. Nå jo, og glædelig 1. advent. Se, vi har taget snaps med. Ja, i år er 1. december jo en søndag. Ja, desværre. Og det er ikke sådan nogen her, fordi at jeg havde det med hjemmefra. Vi sidder hos Lea. Og det er rent faktisk snaps. Ja, jeg vil ikke have hele. Og vi har altså sådan nogle motherfuckers her, så... Dem kan I godt huske fra vores julefrokost. I kan godt huske, hvor store de var. Så vi hælder dem altså ikke helt op. Det ville være ondskabsfuldt. Ja, det skal også være til 4 jo. Stop. Ja, alt for meget, ikke? Nej, det synes jeg altså er et stort shot. Ja, det er det også. Stop. Så fik du mindre? Nå. Okay. Så det er et fair shot. Ja, for det skal jo også passe. Det passer. Så vi har vores her. Kan man se det? Ja, der er flødeskum på. Det er ret lækkert, så kan man lige få varmen. Skal vi sidde her og hygge? Ja. Skal man lige have noget af det først? Ja, jeg synes lige, man skal have sådan en skål. Jeg ved, man skulle have røgt den rundt først. Ej, det er godt. Fuck, det er godt. Men det smager altså af marcipan. Det smager af marcipan. Men man kan godt lide det, selvom man ikke kan lide marcipan. Jeg siger altså marcipan. Ja, det gør du. Det er lidt irriterende. Stop med at komme. Ej, Lumumba med amaretto, det er altså vejen frem. Fuck, det er godt. Fordi, så når man er ude, og ens forældre skal have gløgg, jeg havde gløgg, ikke? Så vil man da have sådan en her. Ja. Og de fleste steder, de der boder, der ligger inde på Kongens Nytorv og sådan noget, hvis man beder med Lumumba, så er det tit rom, men de har altid amaretto, så du skal bare bede om at få den med det. Fuck, det smager godt. Ja. Og så bliver man helt varm ind i, fordi varm alkohol, det kommer over til at... det er godt. Ej, nu skal vi have det her. Det er sundt. Ja. Nej, ikke lugt til det. Nej. Vi har puttet det i fryseren i håb om, at det så bliver bedre. Ja, den er kold. Men lad os se her nu. Er det en skåler? Og så har jeg min Lumumba klar. Skål og glædelig 1. december. Og 1. advent. Ja. Fuck, det var ulækker. Ej, fy for helvede. Det sidder bare stadig. Og nu har jeg det altså virkelig varmt, den her jakke her. Ja. Så er vi i gang. Men den her, den er god. Det er virkelig... Ej, det er lækkert. Så starter vi rigtig godt ud, ikke? Hvad skal du lave til jul? Ja, jeg har jo skilte forældre. Så juleaften, der er jeg hos min far. Men det er så hos min faster. Med 40 børn. Hold da kæft. Nej, ikke 40. Men det er den familie, hvor jeg har rigtig mange børn. Ja. Det bliver sådan lidt kaotisk. Ja, det er den 24. Og så den 21. har jeg juleaften med min mor. Hos min moster. Hyggeligt. Ja, fordi hendes børn, de er også hos deres far juleaften. Så der er det også med børn. Hvad med dig? Jeg skal hjem til min farmor, sammen med hele familien og onkel og det hele. Og hans kæreste og hendes 2 rigtig irriterende børn.
det bliver hyggeligt. Nej. Ja. Så har vi allerede aftalt nu i min lille 4-mandsfamilie, at vi tager ud og rejser næste år. Ja. Fordi det plejer vi at gøre nogle gange, for vi har det lidt hårdt med vores familie. Så ja, så det kan man se frem til. Ja. Skål for det. Skål. Ej, kæmpe anbefaling. Det smager ordentligt godt. Fuck, det er godt. Der er måske lidt meget amaretto i. Ja, det smager virkelig meget amaretto. Ja, men det er også lækkert. Og så flødeskum på. Ja, vi kommer nok til at... Nå ja, der er faktisk flødeskum på rigtig mange af vores kop. Ja, eller shots. og ting. Ja, men det må I jo vente og se. Ja, spændende. Det bliver spændende. Nå, vi har jo lovet, at vi ikke laver episoden alt for lange den her gang, og vi prøver virkelig at overholde det. Ja. Så skal vi sige tak for i dag? Ja, tak for... Vi håber, I har haft en god første advent. Måske fået en god gave. Ja, det kan være, en gave. Og så ses vi igen i morgen. Hej hej.